observere, notere og tage billeder. Vi er ved at være der. Så kom så tæt på, at I kan høre os, uden at jeg bruger min stemme helt op. Bastrup Sø. Igen en tunneldal. Sådan en aflang facon på en sø, som Bastrup Sø er. I kan se Bastrup Sø, I kan se Buresø, I kan se alle søerne på jeres kort. De er alle sammen af en mere eller mindre aflang facon. Den her er meget, meget tydeligt aflang og ligger sjovt nok nede i bunden af en tunneldal. Ganske som de plejer at gøre. Og igen så kan I se det ved, at skråningerne på siden er forholdsvis stejle. Ikke sådan noget med 90 grader ned til vandet, men der er sådan en pæn højdeforskel. Måske sådan en 4-5 meters penge fra vandoverfladen. Når man står her ved sådan en sø, så og kigger ud i den her, så kan vi se tydelige bølgeribber nede på bunden af den meget flade bund, der er herude. Så vi kan altså se noget vand, som er forholdsvis klart. Det indebærer, at der må være sådan en begrænset mængde næringsstoffer i vandet, og Bastrup Sø er ligesom Buresø, som vi kommer til om lidt, nogle meget rene søer. Det her det er en officiel badesø. Den bliver målt og prøvet sådan igennem hele sommeren, og der er campingpladser og alle mulige ting rundt omkring. Så man anser den for at være fint nok at bade i. Og man ligefrem kan drikke vandet uden at blive dårlig af det. Det er måske sådan lidt afhængig af, om der lige er kommet en måge forbi og har klattet i nærheden af, hvor man samler vandet op. Men søen er sådan af en naturlig sø at være ren, og det er den, fordi vi er simpelthen helt oppe, hvor vandløbet Mølleåen starter. Det starter lige herovre, hvor vi kører det. Fordi der er vandskellet imellem Mølleåsystemet og så det næste afvandingssystem, Græså. Så alt det vand, som falder på den her side af vandskellet, det vil ende med at skulle løbe sådan bag mig og ud i Mølleåen, som er nede i den anden ende af den her sø, og som vi lige kørte henover. Og når vi så er så tæt på søens slutter på vandløbets udspring, så betyder det, at det vand, som falder, som nedbør, når det skal løbe ud i søen, så har det ikke ret store chancer for at kunne samle for eksempel næringsstoffer op fra jorden. Hvis der lige er en eller anden bondemand eller villaejer, som sviner enormt med gødning, så kunne det naturligvis godt give nogle problemer. Det er det sådan generelt ikke sådan her omkring. Her er folk ordentlige mennesker og bedriver en hel masse økologisk landbrug. Så der er altså ikke nogen specielle kilder til forurening, og vi er helt oppe, hvor vandløbet starter. Så derfor vil det vand, som løber ud her, bare være løbet igennem jorden og være endt med at være forholdsvis rent. Hvis I ser på de der geomorfologiske kort over Nordsjælland, sådan den store version, så kan I se, at den her sø, ligesom Buresø, har et knæk. Altså det er sådan nogle aflange nogen, men nede i den ene ende er der et knæk på selve søens facon. Og man undrede sig i lang tid over, hvad det her var, indtil man så begyndte at få gravet og få lavet huller sådan ned for at finde ud af, hvad er der nedenunder. Ikke ret langt nede under, hvor vi står her, og det gælder hele området heroppe, der er der kalk. Og kalk er noget, som er aflejret her i både her i den her tid, lige før kvartertiden, tertiærtiden, og så når vi kommer langt nok ned, så kommer vi så ned til kridttiden. Så der ligger flere hundrede meter tykke lag af kalk under det meste af Sjælland. Og kalk er jo sådan en ikke meget hård, men dog sådan nogenlunde holdbar bjergeart, der sådan tingene kan hænge sammen. Det er noget, som er aflejret i et hav,
Danmark har været et hav det meste af den geologiske historie. Så det, som Danmark er lavet af, er aflejret det allermeste af det i et hav. Det er kun sådan her den sidste del af tertiærtiden og kvartærtiden, at Danmark har stukket op over verdenshavet. Ellers så er vi lavet af ting, som er drysset ned sådan et sted i nærheden af noget kontinent. Og for omkring 50 millioner år siden, så skilte Europa og Nordamerika ad. Gik hver til sit. Der blev lavet en sådan vulkankæde i midten. Vi fik en spredningszone, og den her spredningszone, den gav ophav til nogle vulkaner. Der er vulkaner 20 km over mod øst, over i Sverige, som var aktive indtil for omkring 25-30 millioner år siden. Ikke ret lang tid siden, sådan geologisk set. At der var vulkaner lige 20 km væk herfra, betyder, at der har været rumlen her, hvor vi er også. Så nogle store kalkaflejringer, som vi står ovenpå her, når de sådan bliver udsat for kastninger og jordskælv i forbindelse med sådan noget tektonisk aktivitet, så kommer der revner og sprækker i dem, og når sådan nogle kalkplader revner, så revner de enten i 45 grader vinkler eller 90 grader vinkler. Og det vil sige, at allerede for 20-30 millioner år siden har der været sådan nogle revner i undergrunden her. Så da isen så er kommet her i kvartærtiden, så er den så fuldt de her fordybninger, som har været lavet af de her forkastninger, som har været sket. Så derfor har så hele Tunneldalssystemet, de steder, hvor man for eksempel kan se det i søerne, fået facon af, at det følger de her enten 90 graders sving eller 45 graders sving. Og I kan se det på kortet, hvordan de der tunneldale sådan skifter orientering. Så Bastrup Sø, udspringet, Mølleåens udspring, Buresø hører også til det tunneldalssystem, som vi i øvrigt er ude at køre af. Men afvandingen af Buresø sker fra den anden side af vandskellet nu. Men indtil for ganske kort tid siden, det vil sige i slutningen af istiden, der er vandet faktisk løbet op ad bakke, sådan lige her forbi. Det er kommet østfra, der hvor isen var ved at smelte, og så er løbet ud mod vest og videre ud, og Tunneldalssystemet fortsætter over på den anden side af det her landskab. Men at der er meget kalk i undergrunden, det vi vil kunne se det meget tydeligere, når vi kommer over til Buresø. Men når vi nu går herfra, så går vi op til lige slår et slag op omkring det her tårn, som er en lille historie i sig selv. Nu har vi jo også historie sammen, så tager vi også lige lidt kulturelt på vejen. Men læg i øvrigt mærke til, hvad der går langs med bredderne her. Godt en Claus? Ja, man kan godt have fra, så skal I huske til at Ja. Hvis man har smidt sådan nogle. Vi tager ikke prøver her, nej. Vi får den samme slags prøver over ved Buresø. Jeg har alligevel fået sok, så det er Yes. ikke det værd. Har du fået sok, Frederik?